Mit navn er Mikkel, og formand i GetUp. Projekt, som handler, altså en forening, vi har startet op, hvor at, vi er fire drenge, der gerne vil gøre noget anderledes i Halsnæs Kommune. Jeg hedder Ibrahim, jeg er 15 år, jeg bor i Frederiksværk, og projektet handler om, at vi arrangerer events omkring Halsnæs for unge omkring 14-18 år. Det første, vi lige har kastet vores øje på, det er, at vi vil lave en fest, som bliver afholdt den 16. maj i Frederiksværkhallen. Og efter den fest, så vil vi jo gerne have overskud, så vi kan investere i nogle andre events, vi kan lave. Vi vil lave en fest, fordi fester, det indgår jo meget af de unges liv. Det er bare så folk ikke går rundt og keder sig og laver kriminalitet, og lige nu foregår der jo masser af det, så... Vores fester vil være alkoholfri, og så vil vi gerne vise, at man godt kan feste uden alkohol. Og samtidig med, at vi gerne vil få de unge til at få dem væk fra kriminaliteten og sidde nede på stationen og ryge has. Projektet startede ved, sådan, at vi blev kontaktet af sådan, Mind Your Own Business, og de tilbød os at komme med i det her projekt. Jeg kom hjem en dag, og så stod min mor ude i køkkenet, og så bor jeg i sådan, hvad kan man kalde det, en slags ghetto, hvor at en af dem, der er hjælper til derop, han stod derude og snakkede med min mor, og så fik jeg lidt at vide om det her med omkring Mind Your Own Business, og med man lige pludselig fik 25.000, og det var mange penge i mit hoved af, til at udvikle en idé, og så tænkte jeg, det kunne være meget fedt, gribe chancen, og så tog jeg fat i det, og så kom jeg til møder med de andre drenge, jeg sidder sammen med nu. Ja, og så gik det bare fremad, hvor vi lavede mødetider, og hvor vi kom og mødte op, og vi var faktisk, vi starter faktisk med 6 personer i det her projekt. Nu er vi jo 4 drenge, så 4 drenge sammen, det kan godt skabe lidt problemer en gang imellem, når vi er til møderne. Ja, jeg blev ved, fordi at jeg troede på ideen, og jeg ville gerne have, at det skulle ud. Jeg ville gerne have, at der skulle ske noget i Halsnæs. Og jeg synes virkelig, at det her det er vigtigt, fordi det er noget, vi mangler af. Det er noget, vi mangler i Halsnæs, omkring Halsnæs. Det gør faktisk også en, hvad kan man sige, en tjeneste for kommunen. Vi laver det, fordi at der er al den kriminalitet, og alle de folk, som ryger alt det has. Det ser helt forkert ud, når du kommer udefra og som turist i vores kommune. At du så står nede på Frederiksværk station, og der står en og ryger en bong. Det er et lidt forkert indtryk, du får af kommunen, så det vil vi gerne lave om på.